Vi skal i denne video bevise Pythagoras sætning. Men først skal vi se på nogle udregninger, vi skal bruge senere i beviset. Vi skal nu se nærmere på, hvad man ellers skal bruge siderne A og B til i en retvinklet trekant. Man kan nemlig beregne arealet af trekanten, fordi A er det samme som højden, og B er det samme som grundlinjen. Man finder arealet af en trekant ved at sige 1,5 gange A gange B, og det kan vi bruge i vores bevis. Så kan vi gøre noget smart. Hvis vi har 4 ens retvinklede trekanter og skal finde arealet, man ganger det bare med 4. Og det kan vi skrive pænere. For 4 gange en halv er det samme som 2. Og så bliver arealet af de 4 trekanter det samme som 2AB. Vi skal se nærmere på lidt flere udregninger, vi skal bruge til beviset. Vi kommer ikke udenom firkanter, når vi taler om trekanter. Helt præcis skal vi se på et kvadrat. Og hvad er det, der kendetegner et kvadrat? Det er, at alle sider er lige lange, så når den ene side er C, så er den anden side også C. Og man finder arealet af et kvadrat ved at sige C gange C, og C gange C er det selvfølgelig det samme som C i anden, og det kan vi bruge til vores bevis. Vi mangler lige en sidste ting, før vi kan komme til vores bevis. Her har vi et andet kvadrat, hvor siderne er A plus B, og man finder arealet af dette kvadrat ved at gange alle siderne med hinanden. Vi siger A plus B gange A plus B, og det er det samme som A plus B i anden. Nu kommer vi til beviset. Det første vi gør er at tegne et stort kvadrat. Inde i det tegner man et mindre kvadrat ud til det store kvadrats sider, så det danner 4 lige store retvinklede trekanter. Før vi går i gang, skal vi lige navngive siderne i vores figur. Vi starter med trekanterne. Der er siderne ligesom før A og B, og det er de alle 4 trekanter, fordi de er helt ens. Og nu kan vi se, at trekanternes sider A og B er de samme som det store kvadrats sider, som også er A og B. Siderne i vores lille kvadrat skal have siderne C. Nu kan vi se, at alle trekanternes hypotenuse har længden C, altså deler alle trekanternes side med det lille kvadrat. Nu har vi siderne af vores figur, så nu skal vi se på arealet af vores figur, og derfor skal vi bruge de 3 udregninger fra før. Arealet af det store kvadrat lige med arealet af det lille kvadrat, plus arealet af vores 4 retvinklede trekanter. Og så får vi ligningen A plus B i anden, lige med C i anden, plus 2AB. Og det er i den her ligning, at vi skal finde beviset. Vi skal zoome ind på siderne A, B, C, og det gør man ved at reducere udtrykket. Som vi nævnte tidligere er A plus B i anden lige med A plus B gange A plus B. Og så kan vi gange de 2 parenteser ind i hinanden. Det gør vi ved at gange A og B gange B, og det er lige med A i anden plus B i anden. Så siger man A gange B, det er lige med AB, og man siger B gange A, og det er det samme som AB. Her kan vi reducere AB plus AB til 2AB, og det hele er stadig lige med C i anden plus 2AB. Nu har vi 2AB på begge sider, så dem fjerner vi bare ved at trække 2AB fra den ene side og 2AB fra den anden side. Så har vi resultatet, der hedder A i anden plus B i anden lige med C i anden. Og der har vi beviset for Pythagoras sætning.